ई डेने हे वीडियो विस के नू सी सू फोस्किलिया डिस्क्रिप्टो ओके सो फर्स्ट लेट अस बिगिन में मिडिल टैप नो मेन हैंडल सम नो यस या डिस्क्रिप्टो सो फॉलोइंग वी हा डिस्क्रिप्टो ली नो टेक कंटिन्यूएट वेरिएबल इगोस और नो मेन हा कंटिन्यूएट या अलगल सक्ट मीस पिकथि ए एट बी खिगो फोडन मिड पॉइंट फॉर नो मेन हा इंटरवल दे लेट स्पेयर दैट आर बाय में डिस्क्रिप्टो ओके गे? सो so, गेनम Discrete a so der war XI gange hoi. Meinst foli wie nun XI mia, wie ha kun mitpunkt. Vorlie heike, ja Fin nun XI hier. Vorlie der ein Intervall egos. So du sieha, mitpunkt, sam, so mitpunkt, ka 5.000. Genamsnitli 5.000, wo maange gang haben 5.000 oder gang. Wo mangi gang ha, Passport eike 5.000

ली सोचना दुखा मत डिस्क्रिप्ट हो ग्लेम ओम डे ओ खून थिंक ओम डेट एम इ सम एक्स इ ओके सो डे फॉर यहाँ सीट यहाँ बासाक एम इ गांगे हो इ और वो मांगे गांग इ e टू थ्री फिर फिम सिक्स सू वो फॉर फॉर यहाँ सू फर्स्ट की लिया इंटरवल ने गोस डिविडियम में हेल्थ्रेस सो so, इक गॉड से यहाँ फोल्ड मिट उल एडि हेल्थ्रेस मेनेस करने या के गॉड सी एट डेयर्स गेनम स्नेटली इनकम्स डे फेमर टू टू जन ओड अपने वे ट्यू पे इंटरवल फेस फोर डेन के हिला ट्यू पे टेल डेन हिला ट्यू पे इंटरवल डे बिचुला विल्किन इंटरवल एडे ह्यूपिस्टे और या के गॉड सी विस टू किगा पो ह्यूपे हिल डेन इंटरवल डे बिचुला डे वा साइज्ड इन मेनेस Okay, kvartiler og fraktiler. Nu vi har vi et lille problem. I uh, diskrete data, jeg uh, har sagt, når no man skal læse kvartiler, det kan du både læse fra trapekurve og frekvenstabel. Men, her, man kan ikke læse, for eksempel, hvis vil gerne vil finde Q8, powerless Q8, så får hvis det er 52% deler her, men nu er jeg aflæser den, der er et interval, Så so jeg kan ikke finde præcis værdi. Derfor, Quartier set t continued data scaleless e it sum kurve okay? So, yeah, ja we will time summe sum und or ja wir werden gerne finden, welche Quartiele es So, first let us find 25% Quartiel, also Q1, wo c here. so d a c e r k h okay? So mit Q1, also 25% Quartiel, ist 15 25 c Let us put, find Median, also Q2, or d a c

det er vores Q3, og det er 75 procent kvartil. Hvad betyder det? Det betyder, at 25 procent af menneskerne indkomst er 15.000 eller mindre. Hvad betyder det? Det betyder, at 50 procent af menneskerne indkomst er 25.000 eller mindre. Og hvad betyder det? 75 procent af menneskerne indkomst er 34.500 eller mindre. Eller mindre. Okay? Så so det er ligesom det deler data i forskellige procent.

stik på menneskerne, der har mere incomes end order 12 Så so, kan okay, I se, der er ligesom her, ordret halver her, så so, det er alle 40% menneskerne, og der er kun 2% resten, der er mere end 40, uh, undskyld, jeg siger 4, det er ordret halver tusind, ja. Det er ikke 4 det er ordret okay. Godt. Så so, det var kvartil og fraktil, og median some godt, se, er 5.2 2000 der er begyndt at lide på 6 på midt, Helt responseret menneskerne er den vej, raskt en helt menneskerne er på en anden vej. Så det dealer vores hele stik på i midt. Også mal passer på at gennemsnit og median er to forskellige ting. Okay, det har jeg alt til forklart til dig også. Median betyder midt, som hvis du to tager den hele og data. du to sætter den hele og data i rækkefølge, så den midt værdi

This do lever in the in box. Okay. T -t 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 -t. Q eight, Q2, Q3. Minimum. Maximum. Minimum here two Maximum here near test Also here do had it 15, Here do have it Here do have it 4, So they added the quartile austen listen.

Midpoint, fragenem snitted, midpoint snitted, also so weiter. und pass po ha dem half chosen. Okay, sagt, Samsak yaha chuli discrete very so yaha behosikit so for clamia. So ha wist hier formal. Inestifoskile a student for x iha m e. So KC first m it minus genem snit uplift 2 gange order. m2 minus genem snit uplift 2 gange ni so duske for set so gang. Fordi, hvor mange, mange uh, intervaller du har? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I har ikke vist hele, men iske skal følge efter den formel, og så skrive hele. Og nul, I skal skrive. Igen, som sagt, jeg siger <try> lige meget, hvis du skriver 9 før, eller hvis du skriver For det begge er acceptable, men generale vi skal bruge n-1, fordi det er vores stik på. Okay, men bruger en, når man har population. Men som sagt, jeg vil acceptere begge to, hvis det er et elev, det bruger nye affærer, okay. Hvis det er et elev, det bruger helt det er også okay. Så so, mit variance, jeg har fået en kæmpe værdi. Jeg behøver ikke at se det hele, men det er mit variance. Og som sagt, variance er ikke så so vigtig, så so, finder jeg spredning. Så so, spredning er kvadratrot af variance, og så so, har jeg fået mit spredning som 14.284, okay. Vitula de. de simple hen bitula at genum snittly. Genum snittly data a furthia fears i austend fra genum snitted. Okay? We mina ya, ya mina at this day edit genum snitted. Okay? See data vis to kick a hair. Okay, mostly hai. okay. Så so, hvis du kigger her dit gennemsnit, cirka alle data, hvis du tager afstand, afstand, afstand til alle heltes data og finder et gennemsnitligt afstand, det er, at det er 14.284. Så so, husk, spørgning er gennemsnitlig afstand fra gennemsnitlig afstand af data eller dit observation fra datas gennemsnittet. Okay, så so, jeg ja, håber, I har forstået. LTL T, -T again -E V sphere. First we have the draw observation. We have it in frequency table. So have we leave it histogram or sum curve. or so have we leave it? the descriptor or hair, quartile or fractile, we have funnel value pain sum curve. So they were the heel the handle om it continued L group here variable.